lektien. Og godmorgen, jeg er vågnet et par minutter før klokken 9. Så jeg vil lige slukke mit vækkeur. Sådan der. Yes. Yes, godmorgen. Og god torsdag, den 31. oktober. Jeg har lige været på min netbank, og min pension er kommet. Og jeg har lige betalt kviklån på 4.000. Og nu er jeg vendt på i morgen, det bliver 1. juni. Ja, mit husleje, regning og alt muligt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave der. Jeg tror bare, jeg vil spille det der My Summer Car. Spil. Jeg har taget to krebinetter hakket grisehalløj, har jeg taget op i fryseren, simpelthen for at vi skal fejre, det er lønningsdag, så mine portioner kommer. Så laver jeg simpelthen en stor gang kartoffelmos i aften eftermiddag her, og så med to krebinetter, som er ketchup på. Yes, jeg har sat noget mere af mig til stedet for det der sodavand. Jeg tror, jeg vil købe noget mere af det der sådan noget billig solbærsaft. Og så blande op i snog her. Ikke fordi jeg tror, det bliver nok lidt billigere, fordi jeg kan jo så lave 5 af snog her. 10 liter. Yes, det må jeg finde ud af. Så må det smager fint nok. Jeg er sikker, hvad det bene af det dyre der. Det her smager faktisk fint nok. Det koster 8,16 kr. Netto. I stedet for den der. Det bene af saft koster, ved jeg ikke, 30 kr. I Irma. Men jeg gør ikke noget lige i dag. Jeg gør ikke noget. Fordi jeg står med en 1.000 kr. Sæd tilbage, når jeg har betalt min husleje og alle de ting i morgen. Og yes, jeg går lige have betalt først, og så kan jeg jo tage den derfra, og så på næste uge har jeg min elregning til at betale. Så det er jo fint nok. Ej, jeg tror jo, det kvirkus. Fik jeg 3.000 kroner tilbage i varme, og så havde jeg ikke nogen penge det her måned. Oktober måned er jo ikke færdig endnu. Det er jo stadig oktober i dag. Så det var derfor, jeg begyndte at opbygge et større kviklån fra starten af oktober, fordi jeg havde ikke nogen penge i starten af måneden, for jeg kan ikke huske, hvad der var, om det var sådan en sejlklub til 1.000 kroner, jeg betalte. Yes, det er så den sejlklub, det viser, så bliver så måske nedlagt om forår, fordi der skal bygges noget statslig infrastruktur på området, så de der over 10 år, jeg har gået og betalt til det, der er over 20.000-30.000 kroner, så det er måske spild. Men det er sådan nærende, det kan jeg ikke sådan rigtig gøre noget ved. Og yes, nu må jeg se, men jeg fortsætter mit medlemskab der, så man det ser ud nu, så skal den havn altså blive nedlagt. Om nogle år, det er jo ikke vedtaget politisk nu, der skal bygges det, der skal bygges. Så, men det er så, hvad jeg fik ud af det. Så, men man kan få havnepladser nede i Køge Bugt, hvor man kan købe sine havnepladser. Yes. Men kan I have en god dag? Jeg vil oplukke det her. Og jeg venter på, at det bliver morgen, for jeg gør ikke noget dag. Det kan være, at jeg lige kører i Netto i eftermiddag. Jeg lige kører for en 100%. Jeg kan ikke købe særlig meget, når jeg kun har 1.000 kroner tilbage. Så kan jeg kun købe 300 kroner. Og så køber jeg et computerspil også til 90 kroner. Så står jeg med 500-600 kroner på mandag. Det går ikke. Yes, men jeg skal lige ned og købe opvaskemiddel og glasrens og noget remoulade, så to remoulade eller sådan noget, lignende, sådan noget jeg skal købe. Og en pakke køkkenrulle, så det bliver ikke mange penge, og så jeg har jeg jo lige fået penge nu, så går jeg lige købe en plads chokolade til 8 kroner og mere saftevand. Bare lige sådan, bare købe lidt, og for at komme ud. Yes, kan I have en god dag, jeg har min par sendinger og skrue ned, fordi jeg skal til at spille computer lidt. Der optager jeg på min skærm og direkte på skærm. Det får undgå genskin fra sol og sådan ting. Men i dag, der skinner solen ikke. Men jeg tror, det er en god idé at dæmpe lyset.
udefra ned, når jeg optager direkte på min skærm, så der ikke kommer for meget genskin. Det er sådan set derfor, jeg er ikke sådan ved at mure mig inde og med nedskruede patienter og sådan ting. Yes, jeg tror bare, jeg vil spille videre nu. Jeg har fået vand i hovedet. Giv en god dag også. Og yes, vi kan godt sige skål. Yes, skål og god torsdag. Yes, smager fint nok, det er soft her. Yes, godt.